Men her er stuvningen næsten ved at være klar. Lille forklaring. Kartofler, kinaradise, røde kidneybønner. Det pulver, det er ligesom en Maggi-terning. Så er der mere kinaradis. Nede under her, der er der løg. Og en majs, ærte, gulerodsblanding er der også. Og så helt nede i bunden, der ligger der ordentlig klump, griseklump. Og så der kan man lige se det røde dernede, det er så hakket tomater. Så nu skal vi bare lige have noget vand i det her, så det ikke bliver for tørt. Og bønnerne napper også en del vand, og så sætter vi det over. Så vi tager lige en video mere, når der kommer vand i. Så er der kommet vand i, og som du kan se, så er det ikke helt over toppen. Lidt over, ja, næsten til top. Men der ligger stadigvæk kartofler og kinaradis over vandet og bønner. Men lige så snart det begynder at smelte, der er også vand i gulerodsblandingen, fordi der var frossen, så kommer der også lidt derfra. Men ellers så er det bare at sætte stikket i, sætte den på langsom, og skal vi have fat i låget her om bagved. Så låget på. Ja, og så er den så klar om 12 timer. 8-12 timer. Så nu lader vi lige den køre et par timer, og så roder vi rundt i den igen, og vi får sikker på alt er ok, og så er det det. Så lader den bare stå. Vi er i gang i 8 timer. 7-8 timer. Så nu kigger vi lige til den. Ja. Godt med damp. Se hvor meget der er. Godt nok meget væske. Mere væske end jeg regnede med. Hvorfor fanden er hvidløg helt grøn? Stadig ikke mørt. For en i helvede sprøjtet. Og kødet er heller ikke mørt. Så det skal have noget mere tid. Så det får det. Så ser vi senere, hvordan det ser ud. Eller i morgen tidlig. Klokken er ved at være midnat. Selvfølgelig skal jeg ikke spise nu, men nu er jeg lige ude og kigge i den og røre i den, og da jeg rørte i den, så faldt grisen fra hinanden. Så det hele er simpelthen så mørt. Jeg vil ikke stikke for meget i, for så sprøjter det lidt rundt. Men der er jo masser af bønner og løg og tomat og det hele, vi ser her, det grisekødet, det falder helt, det er fuldstændig mørt. Jeg har bare rørt rundt med skeen her, og det hele falder fra hinanden. Den er blevet lidt for våd. Men det gør ikke så meget, jeg kan godt lide suppe. Så den er god nok. Så nu vil jeg sætte låg på og sætte en timer til et par timer. Så skulle den være kølet ned nok til, at den kommer i køleskabet. Jeg mener, jeg bare lader den stå til i morgen tidligt, så den køleren. Den når ikke at køle så meget ned. Den er rimelig lun og holder godt varme, den her. Det pakker den ind i hvad hedder det? Hvad er det så? Viskestykke. Så kan det være, at den kan holde sig lidt varmere lidt længere tid. Så det vil jeg lige gøre, i stedet for at stå her og fumle med det med en hånd, så må jeg hellere få pakket ind, og så er den klar i morgen tidlig.